Pluralisme, segregation og assimilation. Pluralisme lever du i gensidig respekt med hinanden og tager både noget fra den dominerende kultur og din gamle kultur og lever i respekt. I assimilation tager du afstand fra din gamle kultur og lever fuldstændig og følger den dominerende kultur. Og til sidst har vi segregation, som betyder fuldstændig adskillelse, og dette sker ofte i ghettodannelser, hvor at den kommende kultur beholder sin kultur. Jeg vil fortælle om, hvad der menes med begrebet kultur. Når man kigger på kultur, så kigger man på forskellige ting som sociale organisationer. Man kigger på religionen, man kigger på økonomien. Du kigger på forskellige idealer og værdier. Du kigger på livsregler, når du for eksempel har med jøder og med islam at gøre. Og så kigger du på ting som traditioner. Juleaften, hvordan det bliver fejret. Yes, altså vi møder kultur hver dag. Det gør vi, når vi spiser. Når vi tager ned på pizzeria og spiser en pizza, så møder vi en anden kultur. Det vil sige, at hver dag så har vi et kulturmøde, eller flere kulturmøder. Man kan have positive kulturmøder, som det er, når vi spiser mad, og man kan også have negative kulturmøder, som for eksempel Muhammed-krisen, hvor der kan man sige, at som Andreas nævnte før, vores kulturekspert, at værdier er en af de ting, man kigger på, når man ser på kultur. Og det er religion også. Og der har vi en værdi i Danmark, der hedder ytringsfrihed, og det gør vi så ved de her Muhammed-tegninger. Men så har de så en religion i de muslimske lande, der siger, at man ikke må tegne den her profet. Og der har vi så et kulturmøde på grund af de her forskellige værdier og religion.